kiss for you. Pew, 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 pew. Hallo, dig der, ikke også? Prøv at se, kan du se det her, hva'? Kan du det? Kan du se det her? Det her, det er din ven, og det er det, der sker, når man ikke giver mig smuk her, når jeg siger, man skal. Emil, hvad laver du? Ja, Mikkel, det er fordi, jeg ved, at de giver mig på smuk her. De er jo chokolader. Og jeg ved, at chokolade, det er en ingrediens i de fleste småkager. Det giver mig da ikke for... Så jeg ved, at de har småkager, og den sidste fugl, der sagde, det har jeg ikke. Prøv at se, hvad de blev til. Ej, Emil, det har du ikke gjort. Det er ganske uskyldige chokobus, det der. Det er chokolader. Det er chokobus. Chokolader? Okay, Emil, vi skal bare få dig væk fra de der. Fordi ellers så går du helt amok. Kom herned, Emil, fordi jeg har faktisk... Okay. Ja, jeg har en rigtig, rigtig vild plan i dag. Jeg spiser lige en cherry bomb, så bare roligt, det er ikke en creeper, der eksploderer. Det er bare lige... Emil, jeg sagde bare roligt. Nå, hej chokolade. Hallo dig. Vidste du, at... Nå nej, jeg burde faktisk snakke til jer derude. Vidste I, at I har mulighed for at møde mig og Mikkel i virkeligheden, og gå hen og give os en high five, en krammer og få et autograf for billedet, her på lørdag den 31. Ja. Ja. Det er... Ja. Det er i Roberts hus i Egtved, fra klokken 16 til 17. Så der har I altså mulighed for at komme og møde mig og Emil og få en autograf for billedet og alt sådan noget der. Køb merch og alt muligt. Ja, merch, det er billigere der end på hjemmesiden, så det kan man også godt. Og så skriver vi selvfølgelig autograf på det, hvis man gerne vil det. Men vi håber at se så mange af jer som muligt. Der er en link nede i beskrivelsen og mere info. Wow! Jeg har en rigtig, rigtig vild plan, fordi vi vil jo gerne til... rummet. Og jeg har faktisk lige et map over rummet her, Emil. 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 Da jeg før, at vi lige begynder, så har jeg jo faktisk givet et navn til min panda. Og jeg har læst alle jeres kommentarer igennem. Og min panda, den skal... Hvad? Har du også nogen til mig? Ja, jeg gav dig mine. Nå, tak Emil. Må jeg låne dem lidt? Mm. Okay. Men hvad hedder det? Ja, hvor kom jeg fra? Jo, jeg har givet min panda et navn, og jeg har læst alle jeres kommentarer igennem, og pandaen kommer til at hedde Emil Kjoliki Trommevivler. Og så bævsede du. Nå, Trommevivler? Ja. Den hedder Kenny. Da-da! Den hedder Kenny. Hej Kenny. Det er Kenny. Pandaen Kenny. Men Emil, prøv at trykke G. Prøv at trykke G. Så kommer der et map over rummet frem. Kan du se det? Nej. Nå, okay. Det har du ikke indstillet til sig. Men det gør det med mig. Og det I ser her, det er Mælkevejen. Og så er der solen i midten der. Og så har vi de forskellige. Det her det er Merkur. Det her det er faktisk Jorden. Venus, Mars osv. osv. Og så kan vi altså... kom hen til, månen her og sådan noget. Så vi har faktisk muligheden for at flyve til rummet i en rumraket, Emil. Hvad? Vi har mulighed for at flyve til rummet i en rumraket. Hallo, vi snakker sammen, ikke dig, din lille ged. Emil, hvad sker? Slå du lige med en ged? Var det din ged? Slå du min ged, Emil? Nej, vi legte bare fangeleg. Du ved, hvordan jeg har det med gedder. Emil, du ved, hvordan jeg har det med gedder? Jamen Mikkel, vi har jo den her ged. Hvor er den? Tryllegeden, eller hvad? Ja. Jamen, vi skal faktisk lige... Tryllegeden er her. Hej, trylleged. Der er lige nogle æg hernede i. Det kan være, jeg lige kan... 16 æg, mand. Der kommer ikke en eneste kylling ud af 16 æg. Hvad sker der? Det var da godt nok ærgerligt, hva'? Ja, men det her det er tryllegeden, og tryllegeden, vi kommer til at flyve til rummet, og vi skal nok til dig med, når det er, ikke også Emil? Nej. Jo, tryllegeden, du skal ikke høre på, hvad han siger. Men Emil, hvis du trykker E, ikke også? Og så går hen til side 36. Kan du gå hen til side 36? Så? Yes.
Kan du så se, der er raketter? Nej. Nå, det er der ved mig. Så trykker jeg på den der tier 1 raket. Okay, men så prøv at se, om du kan finde raketter. Det er det der ude i siden der, Emil. Nå, side 38. Nå, okay, ja. Og så tag den, der hedder tier 1 raket med storage space 36, okay? Okay. Tryk på den, ikke? Wow. Så kan du se, der kommer en hel crafting frem her, ikke? Hæ? Og så står der øverst op NASA Workbench, ikke? For at kunne crafte rumudstyr og sådan noget, så skal vi bruge NASA Workbench. Hvis du klikker helt ud i siden, hvor du kan se den der NASA Workbench, så står der, hvordan vi crafter den. Kan du se det? Åh, der. Ja. Yeah. Ja. Og så, det, så skal vi bruge de der ting, der er der. Og vi skal kompresse noget steel, og vi skal lave en wafer og sådan noget. Så jeg tænker, at noget af det, vi skal lave i dag, det er faktisk at lave den der NASA Workbench. Sådan, så vi kan crafte rumudstyr. Aha. Wow. Wow. Først, Emil, ikke også? Ja. Så skal vi have os så skal vi crafte os en kompressor, ikke? Ja. Nej. Først så skal vi crafte os aluminium ledning. Og det gør vi med okay, prøv lige vent. Nu hopper jeg lige ind i vores hus her. Vi skal bruge aluminium, okay, Emil? Kommer du ind i huset? Ja. Hvor er han da? Nå, der. Ja, ind i huset. Mikkel. Hvad så, hvor er du? Jeg samlede bare lige en cherry bomb op. Ah, okay, okay. Yes, yes. Kommer du, Emil? Jamen, Mikkel? Ja? Det er fordi, jeg har 4 frø til kyllingerne nu. 4 frø? Ja. Okay. Nice. Jeg smider lige hurtigt noget aluminium herind i de her ovne her. Sådan der, fordi vi skal nemlig bruge aluminium til at kunne lave en ledning. Så der, der kom blåbær på vores buske herovre, Emil. Hvor her? Nå, der! Ja, jeg har lige høstet det. Bang! Bang! Ja, okay. Hallo, Mikkel? Ja? Vil du se, hvad jeg har fundet? Ja, hvad har du fundet? Det er fordi her sidste nat, hvor du sov, ikke også? Ja. Ja, der sned jeg mig udenfor. Emil, hvad har jeg? Jeg kan også godt se, at kæmpe del af mappet er loaded, Emil. Ja. Ja, siger du så bare. Kan du se derovre ved vulkanen, over til højre et sted? Ja, det kan jeg også se. Eller det, som ligner en vulkan. Jeg tror faktisk, det er et meteornedslag. Ja, er det ikke et meteornedslag? Jo. Men der i nærheden af den... Aha. Der fandt jeg det her. Det er et guldæg. Ja, det kan jeg da godt se, Emil. Og jeg ved simpelthen ikke... Okay, Emil, det kan være, at vi lige hurtigt skal ind og sove, og så kigge på det. Så er det blevet dag, Emil. Det er blevet dag. Okay, det er hej, Mikkel. Hallo, Mikkel. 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 Ja. Ej, Emil. Haha. Og jeg er lige kommet... Jeg har lige set, Emil, at for at kunne crafte de der ting, der ikke er, så skal vi altså bruge sådan ret meget aluminium. Så ja, yeah, også til ledning. Og hvis jeg har lige sat den her op. Fordi når chokobussene, altså de der chokolader der, når de så kommer bag småkager, banger jeg dem. Emil, du kan da ikke sætte sådan en der op, Emil. Det kan jeg da godt. Okay. Fido. Nej, du skal ikke. Fido. Emil, du dræbte. Du dræb Fido. Fido, er du okay? Fido. Oh my god. Fido, er du okay? Emil, det gør du ikke igen, det der. Hej, Fido. Du skal da ikke sætte ham i en bjørnefælde. Nå, Emil, du havde sådan et guldæg der, ikke også? Ja. Ja,
Jeg tror altså, det er fake. Ej, der er to kyllinger! Åh! Emil! Ej, du kan da ikke bare gå. Emil, bare lad dem gå rundt her. Så. Hvad er Emil, det her? Nu kan jeg lukke. Sådan der. Men Mikkel, det har jeg. Jeg har det her guldæg her. Og Mikkel, jeg har læst i alle de bøger, jeg har læst. Det kan også du ved, jeg læser rigtig mange. Men du har ikke læst en eneste bog i hele dit liv? Jo. Mm-mm. Jo. Nej. Kan du ikke se, hvor klog jeg ser ud med den hat her på? Hvem er Harry Potter så, Emil? Hvem er Harry Potter her? Ja. Hvis der aldrig nogensinde, du skulle spørge, men det er faktisk mig. Men du har aldrig nogensinde læst en bog. Det har jeg da i hvert fald. Det har du ikke, Emil. Men jeg er jo en kaluska. Det er godt, Fido. Det er godt, Fido. Det er helt i orden. Okay, Emil, jamen. Jeg tror, det der guldæg, det er det fake. Tror du det? Mm. Lad os da se på det. Prøv at se det. Se, det kan jeg ikke noget. Stop bare. Det begynder at spille rundt. Hvad sker der? Jeg kylde bare. Gå det må være derhen. En fejl. Det må være en fejl, det der. Hvad sker der, Mikkel? Det går hurtigere, hurtigere. Ja, nu regner det ved den. Er det sådan en, der eksploderer? Emil! Hvad sker der? Emil, nej. Emil, hvad sker der? Emil, hvad er det der? Emil, hvad er det der? Mikkel, den tjerne bloks. Emil, hvad med vores hus og alt muligt? Emil, hvad sker der? Den er sådan... Den løser alt muligt. Emil, den tager vores træ. Emil? Emil, er det dig? Mikkel, det er dig, jeg er her. Emil, jeg er rigtig forvirret lige nu. Hvad er det der? Hallo? Hallo? Hallo, du der? Hvem er du? Du skal da ikke slå dig selv, Emil. Prøv at se, nu løber han grædende væk. Ej, han tager fakler. Ej, hallo, du skal da ikke tage fakler. Det beskytter vores base fra monstre og alt muligt. Stop så med det. Gider jeg simpelthen ikke at kigge på. Åh nej, hvad laver den, Emil? Hallo, Emil, nu stop. Kan vi give dig bær? Ej, hvad laver han? Han hakker blomster. Åh, vej, Emil. Nej. Du skal ikke tage fakler. Åh nej, hvad laver han? Og jeg er ret forvirret lige nu, Emil. Emil, hvad laver han? Det ved jeg ikke, men Mikkel, vi bliver nødt til at fange ham. Ja, det kan jeg da godt se, Emil. Han skal ned til Trylleged. Du skal ned til Trylleged, Mikkel. Han nakker blomster. Han skal ikke nakke mine blomster. Nej, det kan jeg da godt forstå. Okay, Emil. Nej, vi hugger et hul. Vi hugger et hul i jorden. Ja, okay. Jeg bliver nødt til at hente en skovl, Emil. Yes! Åh nej, Emil. Emil, der er et hul dernede. Yes! Så kan du blive dernede, du. Det kan du godt nok regne med, du. Ja. Ja, den havde du måske ikke lige set komme, hva'? Det tror jeg ikke, han havde, Emil. Mikkel, hvad skete der lige der? Jeg aner det da ikke, Emil. Det er da helt gak. Jeg har lige lavet nogle trapdoors. Se. Sådan der, Emil. Nå, men en ting er i hvert fald sikkert, Emil, og det er, at vi skal have en masse aluminium. Mikkel? Ja? Man kan bare lave sådan et guldæg der. Det kan man lave ud af 8 iron ingots og 1 æg. Hvad? Nej, guld ingots. Har vi guld? Vi har guld! Oh my god! Selvfølgelig har vi guld. Oh my god. Mikkel, vi kan lave flere guldæg. Okay, men dem bruger vi ikke nu, Emil. Mikkel, jeg tænker på, at vi laver en hel hær af os i små mini-versioner. Jamen, det må I se en anden gang. Ja. Ja, fordi jeg skal like da også... Like den her video. Okay, hvis den kommer op på 1000 likes, så laver vi en hel hær af små versioner af os.
og så går vi i krig mod rumvæsener med dem. Sådan. Ja, simpelthen. Det er det, vi gør, ikke også, Emil? Yes. Yes. Men Emil, for at kunne tage til rummet, og for at kunne lave en masse af sådan noget der, ikke også? Så skal vi altså... så skal vi altså bruge en masse aluminium, fordi det er åbenbart det, som man bruger, I guess. Er det her? Hvordan ser aluminium ud? Jeg kan ikke huske det. Det er tændt. Jeg kan ikke huske, hvordan aluminium ser ud. Det er kover. Hvad er det deroppe? Nikkel. Kover. Kul. Det er cherry bomb. Tin. Kover. Hvordan ser du ud, det der? Aluminium noget der. Det kan ikke være det der, det er lead. Det der, det er quartz eller sådan noget. Ja. Nå, ved du hvad? Det behøver jeg heller ikke at kigge på lige nu. Det kan vi jo gøre off-cam. Ja. Det kan vi gøre off-cam. Jeg kommer op igen, Emil. Ja, sådan. Men ja, husk at se med næste gang, ikke også, Mikkel? Ja, fordi det bliver det altså ret vildt. Sådan der. Næste gang, det bliver det altså ret vildt, og vi kommer til at begynde på at forberede vores rumrejse og alle mulige ting. Så glæder jeg til det. Og ja, husk at subscribe til kanalen, blive en del af Trier-familien, ikke også, Emil? Yes. Nu skal jeg lige se. Hvis du subscriber og bliver en del af Trier-familien, så har du chancen for at blive nævnt i en video ligesom den her person her. Og ja, den måde du subscriber på, det er bare ved at trykke på den røde abonner-knap og på klokken. Så det er jo egentlig meget godt. Og ellers så kan du også bare subscribe og trykke lige her, ikke også, Emil? Og se en af vores andre videoer lige her. Og yes, så tjek vores hjemmeside ud. Der er en link i beskrivelsen. Yes. Og så husk vores meetup. Ja, lige præcis. Vi ses. Hej hej. Hej.